Så er det onsdag igen. Jazznøglen svinger igen, og vi byder velkommen til Radio Sindals lyttere. Og vi har som sædvanligt inde i teknikken Hans Nielsen, der styrer det hele fint. Og i aften der skal vi tilbage i tiden igen. Vi skal til den danske guldalderjazz. Og det første nummer, vi skal indlede med, er Kaj Evans. Og Kaj Evans, kan jeg lige fortælle, blev født i 1927. Og han er for øvrigt fætter til Peter Rasmussen, som spiller basun. Og han er med i det første orkester, og det første nummer, vi skal have her. Og nummer, vi starter med, er med Kaj Evans store orkester, og det er Honeysuckle Rose. Hvad siger du? Det var bedre end det første, vi lavede. Ja, skal vi tage om?